Jamen, når vi laver tilsynsbesøg, så udarbejder vi det altid i samarbejde med kommunen. Det er kommunen, der bestemmer, hvad det er, der skal føres tilsyn med, og det er jo det er både en kontrol og udvikling af det pædagogiske arbejde på institutionen. Men vi synes altid, at der er 2 områder, man altid skal ind og kigge på, og det handler om inddragelse, og det handler om magtanvendelse. Hvorfor vi synes, at magtanvendelse, vi skal have fat i det er fordi, at vi oplever, at børn, hver gang vi taler med børn og unge om magtanvendelse, så oplever de det som noget voldsomt. Enten fordi de selv har været udsat for det, og ellers også, når det er, de overværer, at nogle andre børn er udsat for det. Altså det er voldsomt simpelthen for dem. Så det er jo dels selvfølgelig børns oplevelse af det, og så er det ligesom den alvorlighed, institutionen tager omkring de her magtanvendelser. For enhver institution vil jo sige, at vi har ikke flere magtanvendelser, end det er nødvendigt at have. Men vi har erfaring for, at når man arbejder altså alvorligt og seriøst i samarbejde med en kommune om det, så kan man rent faktisk få nedbragt antallet ved det. Ved at have seriøsitet omkring det, at overvejelser til institutionen, om kunne de få fat i nogle andre pædagogiske metoder til det her barn, eller altså arbejde seriøst med det, så har vi set, at det kan nedbringe antallet af magtanvendelser. Jamen, vi tænker her i CAFA, altså dels det her område med inddragelse er altid vigtigt. Og det handler jo om, at vi gerne vil ud og tale med børnene, om hvordan de oplever det helt konkret på en institution. Og det kan fx være sådan noget med, at institutionen siger, at vi har børnemøder, og når vi så går ud og taler med børnene, så kan det godt være, at de har en oplevelse af, at det er længe siden, der har været et børnemøde, eller de slet ikke oplever, at de har været med til nogle børnemøder. Så det handler jo om det her med at høre efter, hvad de børn og de unge siger til os, altså at lytte til reelt, hvad det er, de har fat i, altså at tage det alvorligt. Men det er jo også noget med inddragelse. Det kan også være, om de bliver medindflydelse i forhold til deres egen sag. Er de med til, de bliver inviteret med til de møder, og ved de, det foregår? De papirer, der bliver skrevet om dem. Sådan nogle ting. Det synes vi er enormt vigtigt. I hvert fald kan man jo sige, at det er en problematik, som vi tit har debatter omkring, både med institutioner og opholdssteder. Og vi tænker jo, vi har helt grundlæggende den holdning, at vi hører på og vi lytter på både hvad forældrene og hvad børnene og de unge siger. Og vi skriver ned, hvad de siger og prøver at referere det loyalt. Selvfølgelig anonymiseret, så det enkelte barn ikke bliver udstillet, kan man sige, at det er han eller hun, der har udtalt det. Og så bringer vi det videre til institutionen, og så prøver vi jo ligesom at se, er der sammenhæng mellem, hvad børnene siger, hvad forældrene siger, og hvad institutionen selv siger om det pågældende emne. Så vi tænker i udgangspunktet, at det er den oplevelse, den barn og den unge har af en situation. Og hvis der så er noget, der er i uoverensstemmelse med den måde, institutionen synes, at det foregår på, er der nogle børnemøder, er de nu inddraget, så tænker jeg, at institutionen, de har et arbejde at gøre. Altså vi er jo klar over, at mange af de her børn og unge, de har skader, følelsesmæssige skader. Men det betyder altså også, at deres oplevelse kan sagtens være på den måde, som de siger det er, og det tror vi på. Så institutionen har et arbejde at gøre, hvis barnet og nogen siger, at jeg ikke har været med i det møde, og institutionen siger, at det har de, så har de et arbejde at gøre i forhold til det barn eller den unge. Så vi tror på, hvad de siger til os, at det er deres oplevelse.